som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Kan du puste? Kan du puste alle lysene ud? Nej, det spiller ud. Pyt. Lige så stille. Og en til. Ja, alle Vi lader lege. Det er en lækker kage, det der. Ja, vi spiser her. Og en gang til. Sådan. Og det